I Espergærde-centret der passer årets tema To Be rigtig godt. Helt perfekt faktisk. For vi lægger stor vægt på, at Espergærde-centret er et godt sted at være. Det er vigtigt for alle vores kunder, og det er vigtigt for vores mere end 200 medarbejdere. For når vi er i nuet, så kan vi påvirke både tingenes og vores egen tilstand. Så er vi opmærksomme på hinanden. Så kan vi hjælpe hinanden, og vi kan i hvert fald forsøge at forstå hinanden. Når vi er til stede i nuet, har vi muligheden for at opnå nærvær, pirre nysgerrigheden og vores sanser, lade fantasien gå på udflugt og slippe humoren løs. Kort sagt, leve livet og lade livsglæden boble frit. Vi har derfor lagt et program, der gerne skulle opfylde alt dette og mere til. Vores butikker har fundet spændende varer og gode tilbud frem og holder åbent helt til kl. 22. Vi har underholdning til børnene, konkurrencer og aktiviteter, blandt andet en kokke- og smageskole for børn i Irma. Vi har besøg af såvel vores lokale brandstation med Sprøjte og Stige, som af spejderne Team Aura, som optræder med æstetisk gymnastik, og vores lokale foreninger og erhvervsliv. Vi disker op med de lækreste retter til næsten enhver smag, og dækker op på alle tårne, så der bliver god mulighed for at slappe af og nyde netop det at være. Det giver også rigtig gode muligheder for at møde såvel nye som gamle venner. Vi gentager derfor også vores nylige succes med en Pokémon Go-tur, fordi det er en sjov og uhøjtidelig måde at lære nye mennesker at kende på. Og ikke mindst en helt ny måde at være sammen på. Vi har musikalske oplevelser på alle 3 torve fra kl. 17 til kl. 23 mindst. I år spænder vores optrædende vidt. De yngste består af unge fra 8 til 16 år, ind over ungdomsskolens traditionelle og fantastiske optræden, til flere unge og voksne orkestre, og endelig til det ældste orkester, hvor de fleste af musikerne for længst er gået på pension, uden at det på nogen måde kan mærkes på dem, der spiller. Vi har derfor gjort plads foran alle scenerne, så har du lyst, kan du roligt slippe livs- og danseglæden løs og bare give den gas. Der er altså både ældgammel og topmoderne musik, pop og jazz og meget mere. Du kan nyde både engelske og danske, franske og danske tekster. Så er du til livsglæde, nydelse og godt humør, så hold din kulturnat i Espergærde-centret, hvor du kan nyde livet et sted, hvor der er rigtig godt to be, dædre og særligt helt enkelt at være. Rigtig god fornøjelse. Og vi har lavet pressekit, som I får en link til her, så I kan hente alle info og jeres pressemeddelelser og foto.